Ja, jeg skal så fortælle lidt om Folkekirkens hjemmeside, og vi har forsiden her, Folkekirkens forside, folkekirken.dk. Jeg vil starte lidt med at fortælle om kirkens formål, som blandt andet er at få mennesket tættere på Gud og fortælle Guds ord til mennesket. Det har også de formål med livets begivenheder, som vi kan se her, som er dåb. Det er både i form af barndåb og voksendåb, som er et ritual, der skal til for os at blive tilmeldt folkekirken. Så er der konfirmation, hvor børnene træder ind i de voksnes rækker. Så er der bryllup, og så er der begravelse. Alle de her forudsætter, at man er medlem af folkekirken. Så er der folkekirkens arbejde, som der er noget forskelligt af. Under socialt arbejde, der kan vi se, at det er det, der hedder diakoni. Det er lidt det, som staten tager sig af nu i virkeligheden. Som velfærdsstaten, altså hvor man hjælper folk, der har brug for hjælp, eller ikke selv kan finde ud af det. Efter sekulariseringen, eller hvad det nu hedder, ja, sekularisering, som skete omkring 1500-tallet, da man gik fra den katolske kirke til den protestantiske kirke ved reformationen med Martin Luther. Så begyndte det at dale derfra, og omkring i 1900, igennem 1900-tallet, så begyndte staten at overtage det form for arbejde med velfærdsstater og så videre. Men stadig så tilbyder kirken noget hjælp til dem, der har brug for det, men det er ikke i samme omfang. De informationer, man kan finde inde på Folkekirkens hjemmeside, er f.eks. dagens ord og de forskellige begivenheder, der er, religiøse begivenheder. Man kan finde salmer, og man kan finde citater fra Bibelen. Det formål, det også har i det senmoderne samfund, det er, at folk, de er så adskilt nogle dage, fordi at vi på grund af globalisering og alle de muligheder, vi har for at sidde hjemme, uden at skulle nødvendigvis udenfor og mødes med andre, så kan kirken samle folk, prøve på at samle folk, give dem et fundament omkring noget fast, noget man kender til, som for eksempel nogle begivenheder, og også via dåb og konfirmation og sådan nogle ting, så kommer man lidt tilbage til de der faste holdepunkter, så man fælles om noget igen på den mere traditionelle måde. Blandt andet her, så kan vi se, at der er nogle begivenheder og nogle arrangementer i forhold til Danmarks befrielse og bededag og sådan nogle ting, som gør, at folk kan blive samlet om nogle ting igen, og ikke føler sig så alene i den kaotiske verden, som der er omkring os. Folk er også så frie og meget mere, hvad skal man sige, ikke i stand, men også i stand til at vælge, hvad de selv vil, men også, altså de har et frit valg, og det gør, at man nogle gange kan blive forvirret over, hvad man skal vælge, og ikke vide, hvad man vil, og alle de her mange valgmuligheder kan faktisk have nogle ulemper på det punkt. Og der kan religionen give sådan lidt mere, hvad skal man sige, et sted at holde fast i, noget at falde tilbage på, noget at tro på, så man måske godt ved, at Gud ikke nødvendigvis har skabt verden, men det er rart at gå tro på noget, at der er noget, der måske ikke kan forklares eller ikke giver mening, så kan det
måske afhjælpe ved, at man tror på, at det er en bedre grund, eller en bedre årsag, eller hvad man skal sige. Altså, at man har noget at holde fast i. Noget, der kan give verden lidt mere mening. Så det er også det, folkekirken kan bruges til. Ja, det var det.